Du kan nu finde Tordenskjold merchandise. Mange har spurgt efter det. Forudbestil det nu. Der er link i beskrivelsen. Velkommen til Versinger og Tordenskjolds video. Det er Tordenskjold. Jeg kan ikke, okay? Jeg er Versinger. Vi skal i dag. Væk fra den her gravplads, Torden. Jeg synes, det er mega uhyggeligt. Jeg ved ikke, hvorfor det er, du har gået og tisset i alle de her steder. Hvad snakker du? Der er ikke uhyggeligt. Prøv at høre den svedige musik. Der er slet ikke uhyggeligt. Der lugter, og vi skal afsted. Vi skal have den her bus lige her. Skal vi have den? Du sidder bag mig. Jeg sidder lige bagved. Hvad var det for et grin? Lad mig pille mig i nakken. Stop med at pille mig i nakken. Jeg sparker det, du sidder. Kender du typen? Nej, stop med at sparke det. What the hell? Hjalte, sæt dig ned, Hjalte. Hjalte, mand, han har godt nok spist mange endeskiver. Hvorfor er der en, der bare står oven på mig? Gider han gå væk? Vi bøller, Torden. Hvad i alverden er det der, Torden? Jeg har ingen anelse. Hvad er det? Ej, hvor er det ulækkert. Torden, til at starte med, så troede jeg, det var dig. Hvad? Hvorfor skal du altid komme og fordamme mig som det første, mand? Det er tydeligt. Undskyld. Ej, hvad er det? Prøv at samle det, baby! Hvem? Hey, Soso! Ny venner lige rullet ind! Hvad? Nå, det her, det er Soso. Det er dumt. Mit navn er Isamu. Jeg ved ikke læst. Han taler ikke så meget, ham der Soso der. Men det er, fordi han er en zombie. Okay, wow, jeg holder mig lige. En zombie? Men der er ingen grund til at løbe væk. Soso er en venlig zombie. Nå, okay, så kan vi godt det. Kender ikke typen. Nå, men vi skal ned. Vi er på vej ned til butikken. Vi siger, Soso, han har lyst til nogle sukkerige donuts. Donuts! Jeg har også lyst til donuts. Mega langt, så jeg har ikke spist donuts. Nej, okay. Så det er helt fint med mig. Kan du løbe på vejen? Donuts. Der er flamingo, jo. Det er jo super godt. Kan jeg sparke til ham ude på vejen? Ude på vejen, mand. Nej, Torden, prøv lige. Hvorfor er det, I ikke følger med? Jeg fik lige et chok af det toilet der. Okay, vi skal lige krydse over den her vej. Okay, Torden. Kryds over den her vej. Pas på bilerne, ikke også, Torden? Nej, der er en, der døde. Nej, der var en Torden-fan, der døde. Hvad laver de? Han blev kørt over, og han glemte at kigge sig til den anden side. Han blev kørt over igen. Hvorfor kører de andre? Kommer der flere biler, eller hvad? Jeg ved det ikke. Det ligner det seriøst. Nej, der er tre, der er blevet kørt over. Og de bliver blevet... Nej! Botten blev også kørt over. Hallo, Isamu og Soso, er I okay? What? Hvad er det for noget? Hvad siger du, Soso? Isamu, hvad siger han? Soso siger, at han så en super sej lysende sten i over. Han siger, vi kan bare kan røre den. Hvad kan gå galt? Okay. Rør den. Og så Soso, den der sådan sten, den ser altså farlig ud. Du må ikke røre den, okay? Hvorfor skal jeg sige du ikke det til mig noget før? Oh my god. Hvad sker der nu? Oh my god. Nøj. Hvad er hele røst? Nej, tror du mig? Endelig frihed. Ned i hullet. Skal vi ned? Er du sikker? Nej, hvad det? Hvad sker der for? Hvad sker der for den ene side, den er helt sort? Jeg løber. Skynd jer løb! Der er en kæmpe ildmur på vej efter os! Det er faktisk rigtig nok, Torden. Er der det? Det er der det! Løb. Oh my god. Du kan sagtens gøre det. Kom nu, hvad sker? Det er jo min lov, det kan bare udgå. Bare hurtigt, Torden. Jeg mister løberen her. Den er lige bag dig. I samme løb! Der er lava derop. Oh my god, hvor langt ned i jorden er vi? Torden, hvor langt ned er vi? Hvad er det her for et sted? Der er et svær, Torden. Hvad små, der stikker der på det? Der er et skelet. Der er en, der allerede har taget et svær. Jeg vil også have et svær. Jeg kan få et svær. Jeg har et svær. Kan jeg få et svær? Torden, hvor er du henne? Jeg skal stikke mig. Nå, men du skal ikke stikke mig. Gider du stoppe med? Nej, hvis du siger, at vi har lavet ham om til en dæmon. Wow. I samme, det behøver du ikke at fortælle os. Det bliver super godt. Så. Den Soso, du taler om, han er væk. Takket være jer, idioter, er jeg endelig fri. Nej. Nej, der er en, der blevet taget til fange, Torden. Nej. Han er væk. Ja. Hvem er der blevet... Nej, der er en! King Benja, han er blevet væk. Nej. Jeg skal finde ham. Han er lige der, jeg har fundet ham. Han siger seriøst, jeg sagde, der er ingen, der blevet taget til fange dernede. Mest indlysende ting, seriøst. Følg efter mig. Okay. Vi kunne bare være hoppet igennem hullet, men okay, vi går en lang vej. For en gang skyld er det ikke det mest indlysende, vi gør. De andre går og svinger med sværet. Er de ikke klar over, at det faktisk er lidt farligt? Vi skal vælge en knap. De der knapper, de passer ikke ind. Kan man bare hoppe over? Ja, du kan. Bare hoppe. Jeg tog chancen. No. Det er fint. Hey, derovre! Ja, over. Hvordan skal vi være nødt til at få dem ud af det der bur? Der er kun én. Eller er der flere? Var der ikke nogen knapper derhenne? Jo.
Hvilke knapper? Dem der derovre. Åh nej, der er en der. Er der flere knapper? Og så hvad fanden skal vi trykke på? Ingen knapper. Skal vi lade ham dø? Grøn, rød eller lade ham dø? Lade ham dø. Jeg har trykket ud, lade ham dø. Jeg stemmer også på lade ham dø. Grøn. Hvad skal der? Han døde, Tone! Nej, han overlevede. Nå, okay. Ja, godt arbejde, vi redder den. Woohoo! Men Tone, prøv lige at se her. Hvad? I holder i hånd her. Ej, hvor er det cool. Men, efter mig. Jeg ved ikke helt, om jeg har lyst til at følge efter. Hvad det er altså fødder, det der, vil jeg bare lige påpege. Jeg er rimelig sikker på, at de holder i hånd. Nej. Tone, jeg har fundet et eller andet. Prøv lige at lede rundt omkring på... for at finde hjulet. Jeg har fundet. Vi skal finde... Der er en anden ting her. Der er en anden hvid ting her. Jeg ved ikke, hvad der er. Ja, men det er der hos alle de andre også. Nå, så det er bare huderne. Okay. Sådan. Nej, kan jeg gå ind i der? Nej, okay. Nej, stop med at prøve. Nej, jeg skal bare lige vide... Nej. På forkant, om det er, vi skal... Jeg tager den her. Nu hvor du ikke gør noget som helst, så tager jeg der er jul mere, og så kan jeg sikkert nå det her jul herovre. Hvad snakker du om? Ikke gør noget som helst. Det er da mig, der... Det der, det var seriøst creepy. Du er seriøst creepy. Nej, den jikler. Ja, den gør så. Og det var mens, jeg stod på den. Godt arbejde med at finde alle stykkerne. Vi er nødt til at hoppe hen i den her minecart. Hvor er der en minecart? Okay, man kunne måske følge den store blå pil hen efter en minecart. Kommer du, Torden? Jeg kommer nu. Jeg prøver bare... Okay. Men de prøver at ofre Isamu? Okay, fint nok. Det kan vi da sagtens gøre. You were a mere sacrifice. Men, okay, man kan faktisk nå hugge i ham. Seriøst? Måske skal vi lige putte... What? Man kan faktisk... Man kan hugge i ham. John, jeg tog mankarten! Jeg kørte stadigvæk! Farvel! Nej, hvad så? Jeg kommer nu! Oh my god! Nej. Hop af mankarten! Okay, jeg hopper af. Hvor du hen? Skal nok vente lidt, Torden. Vent med at hoppe minecarten til Borges. Skal jeg hjem? Skal jeg vente? Hop af! Okay. Altså, de kom ned i glødende lava, jeg ved ikke. Jeg var lige ved at tage på at falde ned. Man skal passe på den der oppe i toppen, okay, ikke? Det tror jeg. Ellers er det bare en tynde. Det er altså bare easy parkour, Torden. Easy oppe i parkour. Lad os se, Torden fail. Okay. Fail? Jeg er da mester oppe i mester. What? Hvorfor er der ikke nogen, der sagde, at jeg var vågen, den der? Man. Jeg må lige være, den hapsede mig. Nej. What? Hvad er han for en dæmon eller et eller andet? Hvad sker der? Jeg stoler ikke på ham sådan. Hvad? Hoppede han bare ned der? Jeg har seriøst ikke... Ham der er jo sammen, eller hvad? Ja, han faldt bare ned hos mig. Eller i sambo? Wow. Ja, i sambo. Nej, der er nogen, vi skal nakke der. Vær singer først. Ja! Gå, vær singer, gå. Nak. Jeg har ikke mistet noget liv overhovedet. Sådan der. Jo, det er da se, du har, men. Prøv at se. Den modigste første gang, Torden. Wow. Den modigste første. Så skal jeg gå først. Træk i håndtaget. Træk i håndtaget, Torden. Nej, jeg troede, det var en blodfontæne. Det kan jeg godt se, at vi har to forskellige tankegang. Jeg troede altså også først, det var en eller anden blodfontæne eller sådan noget. Jeez. Nej, Torden. Torden. Ja. Er det hans trone? En trone? Hvis man har meget, meget lange ben, eller en meget, meget lang numse, så sidder man her med benene. Det er en chaiselong. Meget stor en. Meget stor chaiselong. Hvorfor trækker vi ikke i leveren? Nøgen lever. Isamu, kom nu, mand. Nej. Kan I se den store røde lever? Håndtag? Det kan vi godt se, hvad der er. Jeg tror, hvis vi trækker den, så er der et eller andet port derovre, der vil åbne. Nej, pas på! Pas på! Prøv lige at se det her rum. Det her? Det ligner da. Jeg ved ikke. Eller er det? Nej, hvor er det ulækker. Nej. Han spyttede efter dig, Torden. Ja, han gjorde så. Vi dødelige. Se jeres slut endelige øjne. Husk op.
Jeg gjorde det, Tony. Jeg går hen og nakker. Jeg går hen og nakker. Jeg går hen og nakker. Det var tæt på. Prøver, må vi røre det, der lava? Jeg ved det ikke. Ja, vi må så. Okay. Skynd jer, nakker, mens han er stunt. Det lyder okay. En rigtig god idé. Bare nakker ham. Nak ham. Ned med ham. Op og stå på ryggen af ham. Kan vi det? Op og stå på ryggen af ham. Nej. Jeg hugger stadig i ham, Tony. Vi ses, Værsinger. Det var godt at kende dig. Vi kan ikke redde Værsinger nu. Det er for sent. Jeg ved ikke, hvorfor alle andre flygter så meget. Og prøv at se ham i ansigtet. Ej, hvor en creepy. Men de er sådan tøs. Prøv at se, hvordan de tøser bare. Okay, hold lidt afstand, Tony, indtil der kommer ringen. Han ligner en indtørret sviske. Han ligner så meget en indtørret sviske. Ja, han gør så. Nej. Jeg vil lige med nakket lidt. Okay, han laver en ring. Lige om 2 sekunder. Næste gang han står stille. Du tager ikke på tæt på. Jeg nåede ikke op. Jeg har spillet rigtig meget Dark Souls, Tony. Jeg ved, hvad bosser gør. Du ved. Okay, der så kommer de der. Okay, det er så. Han begynder at løbe lige om lidt, eller også bliver han stunned. Nej, han bliver stunned. Og han så kan han stoppe op nu. Nej, han bliver stunned. Nej, der lige. Nå, kom. Han er stunned. Sådan der. Yes. Minus 8, minus 13, minus 16, minus 19. Hvad er det for et broken minus, spil, mand? Vi giver mig minus damage. I kan ikke besøge mig. Hvad er det der? Hvad er det? Det var den bus, vi var med, er det ikke? Prøv at se, jeg kommer sammen i bussen. What? Hvad har det med noget at gøre? Jeg kører lige ind i Soso. Jeg har ingen anelse om, hvad jeg skal. Jeg bliver ved med at hugge, Torben. Bliv ved med at hugge. Bliv ved med at hugge. Sådan. Dæmonen er væk, og vi har fået vores Soso tilbage. Men hvordan kommer vi væk med den forfærdelige sten? Vær så, jeg tager den i lommen. Spis den. Okay. Tag den op. Samle den op. Brug skovl og ingen rørstenen. Nej, tag den op. Ingen rørstenen. Nej, tag den op. Ingen rørstenen. Du skal trykke tag den op. Tag den op. Ingen rørstenen. Tag den op. Ingen rør. Okay, vi samler den op. Yes. Vi samler den op. Yes. Vi samler den bare op. Vi rører den bare. Vi rører den bare med fingrene. Åh nej. Okay. Torben, du skal. Okay, jeg vil tage den sten der, det er min. Det var så dårligt, det er nej, Torben, nej. Jeg har set, jeg har løbet. Hvad sker der nu? Nej, nu bliver det på mærken, nej. Åh, nej, nej, nej. Skal vi nakke ham nu igen? I fjolser, I har befriet mig igen. Okay, jeg begynder at nakke ham igen. Men denne gang, vi har ikke lavet den samme fejltagelse. Okay, Torben. Åh, nej. Nej, Torben, nej, du fik min dårlige slutning. Hvor er det Okay, bliv hængende alle sammen. Vi spiller det lige en gang mere, og så tager vi den gode slutning i stedet for. Jeg snakkede om, at jeg gerne vil have ham i buret og stemt ud. Hjælp! Yeah! Jeg er sikker på, at jeg ikke skal dræbe dig her. Stop, Torben! Han vil bytte mig! Skal det være den grønne knap, eller den røde knap? Sådan må da! Prøv at se, jeg får hele den her til at snurre rundt. Revan skrunde dø! Nej! Nej, hallo, jeg må også stemme. Du er så færdig. No. Du er så færdig. No. Hvorfor er der grøn, rød og lad dem dø? Hvad gør en røde? Desværre. Forvandler garanteret mig om til Soso. Kan du se, hvad vi stemmer på? Ja, jeg kan godt se, at der er 4 af jer, der stemmer. Du var så tæt på at komme over. Torden, vi lykkes at besejre Soso-bossen endnu en gang. Nu kommer zombiebussen. Nej, der er en, der løber ud foran. Døde han. Nej, jeg kan ikke se ham. Han bliver bare kørt med. Han er væk. Med ind i. Han bliver kørt med ind i isblad. Vi gjorde det endnu en gang, Torden. Lad være med rørknappen. Torden, stop. Torden, stop. Ikke rørknappen. Der. Ind i det der hus. Dot. Ind don't i skammekrogen. Torden, hen i skammekrogen. Hvor er det? Er det herinde? Nej, der er en, der ligger død herhenne stadigvæk. Nej, han ligger stadigvæk død. Der er en, der er død i starten. Torden, stem lige skovlen, tak. Sådan. Skovlen. Jeg kan godt lide. Hebo Vine skriver, shovel time! Hvor er vi endnu henne? Nej, vi er på ferie. Åh, det er en kanon. Prøv lige at se den. Øj, Soso, hvad skal du? Hop op i kanonen. Op i kanonen med dig. Ja. Gør det. Bui. Du tør ikke, Soso. Du tør ikke. Op i kanonen. Vi siger ikke, du ikke tør, men du tør ikke. Han skyder. Hvad er det, han skyder? Nå, vi samler det op, putter den ind i kanonen, og så skyder vi den afsted. Ud i havet. Og rammer Hawaii. Ej, hvor er det smukt. 2 år senere. 2 år senere. What? Så er der en obelisk dernede. Vent. Nej. Du frigiver Soso-bossen. Nej. Hvordan kan det der... Endnu en bad ending. Endnu en dårlig slutning, Torden. What?
Og hvis det er, jeg er en lille smule forvirret, så er det altså med vilje, at der er to dårlige slutninger i det her spil. Der er slet ikke nogen gode slutning. Det er jo trods alt en forbandelse. Jeg har løbet de alle sammen efter mig. Hjælp! Hjælp! Nej, hvad er det, jeg bliver stået med? Sådan, mere hjælp! Okay, tusind tak, fordi I så med alle sammen i den her omgang. Roblox Story, hvis I gerne vil se mere, så husk at subscribe til både mig og Torden. Det her er fuldstændig gas. Og så ses vi ellers bare i næste video. På gensyn alle sammen. Hej hej! Hej hej!